Velkommen til vores video post 4. Målestoksforholdet er med andre ord kortets skala. Altså det beskriver, hvor meget kortet du kigger på er skaleret i forhold til virkeligheden. Når du kigger på vores kort her, så heroppe i venstre hjørne, der kan du se, at vi har vores målestoksforhold her. På dette specifikke kort, også kendt som et 2 cm herrekort, der har vi 1 til 50.000. Det betyder 1 cm er lige med 50.000 cm på kortet. Hvad kan man bruge det til? Jamen, ved at kende målestoksforholdet kan man bruge kortet til at udregne, hvad afstanden er i virkeligheden. Her har vi løsningen på vores første opgave. Det hedder, hvis målestoksforholdet er 1 cm til 25.000 cm, hvor mange meter svarer 4 cm på kortet til i virkeligheden. Til løsning af denne opgave benytter vi os formlen til omregning i meter, som vi lærte i lektion 1. Den lyder på, at centimeter gange målestok divideret af 100 meter giver os løsningen. Løsningen på det spørgsmål her, det var så, at 4 cm gange 25.000 cm divideret med 100 er lige med 1000 meter. Husk, at man alternativt til den opgave kan hovedregne 25.000 cm om til meter ved at fjerne 2 nuller. Så udregningen af hovedet vil i stedet for være 250 meter gange 4 er lige med 1000 meter. Velkommen til spørgsmål 2. Her var spørgsmålet, at hvis 12 cm på kortet er 3000 meter i virkeligheden, hvad er kortets målestokforhold? Til denne løsning af denne opgave skal vi omregne de 3000 meter til centimeter, og det gør vi ved at gange med 100. Derefter så dividerer vi de 12 cm for at få målestoksforholdet for 1 cm på kortet. Løsningen giver derfor 3000 meter gange 100 meter divideret med 12 cm. Dette skulle rigtig gerne give 25.000 cm, hvilket betyder, at vores målestoksforhold er 1 til 25.000 cm. Ja, så er vi så nået til opgave 3. I denne her opgave, der vil vi gerne bruge vores herrekort til at måle afstanden mellem midten af Hampen Sø til midten af Ejstrup Sø. Og så vil vi gerne omsætte det til meter i virkeligheden. Det vi gør, det er, at vi tager vores lineal, så måler vi fra midten af Hampen Sø til midten af Ejstrup Sø. Det svarer lige omkring til 15 cm. På vores kort, der er 1 til 50.000 cm. Det vi så gør, det er, at vi tager 15 cm, og så ganger vi det med 50.000 cm, og dividerer det med 100. Tallet vi så får, det er så 7.500 meter mellem disse to destinationer. Så har vi så vores opgave 4. Her skulle vi bruge herrekortet til at måle afstanden mellem Fasterholt Kirke og det nærmeste vandløb og omsætte det til meter i virkeligheden. Til at starte med, så har vi Fasterholt her, og kirken ligger lige der ved vores 0, og så finder vi den nærmeste å. Den har vi så lige hernede, lige omkring 2,5 cm væk. Det vi så gør, det er, at vi tager de 2,5 cm, så ganger vi det med vores målestok, hvilket var 50.000 cm, og dividerer med 100. Det vil så sige, at fra Fasterholt Kirke til vandløbet, der er der 1250 meter.